Hej Sabine, Hej. du har fortalt mig sidste gang, at du har oplevet super sjovt og spændende spil. Hvad er det for nogle spil? Ja, spillet hedder Ultimate, som jeg engang prøvede at spille sammen med nogle børn, da vi var ude på tur. Okay, og hvad er det for nogle regler og i selve det spil? Jamen, man er typisk 2 hold af 6 personer, og så må man ikke gå eller løbe med bolden, og der er heller ikke nogen kropskontakt i spillet, og der er heller ikke nogen dommer. Hvis vi taler om selve banen, har vi nogle forudsætninger? Er der nogle ting, som har stået på tegningen i banens størrelse form? Ja, hvis vi ser her, der har vi banen, og så er der de 2 målzoner, hvor at holdene de skal aflevere til hinanden sådan her op til målzonen, og så aflevere bolden til en anden medspiller i zonen, og derved har man så scoret et point. Ej, det lyder spændende. Boldstørrelse, vægt, form? Hvordan vi kan bare tage det til klasse, til vi har det nogen betydning i selve spil, eller en udfordring? Spillet er rigtig med en frisbee, hvis det skal være rigtig svært, og det kunne bedst passe til en udskoling, hvor at børnenes motorik er fuldt udviklet, men hvis det er til mindre børn, så kunne det være en idé at bruge en skumbold eller en bold på størrelse med en håndbold. Du har sagt, at spillerne, at det skulle være antal 6 personer eller flere. Men hvad siger du, hvis vi for eksempel i starten prøver spillerne? Hvordan har de med selve kaster og griber og til at finde ud af, hvilke forudsætninger har vores spillerne? Fordi jeg har oplevet i vores undervisning, at vi har forskellige forudsætninger. Derfor tænker jeg, at det kunne være smart at spore dem og bagefter dele til erfaren og uerfaren, og måske i første omgang de kan spille 2 mod 2. Så vi siger, at erfaren spiller med uerfaren mod andre 2. Ja, det lyder rigtig godt. Det giver en mulighed til at eller kaster og griber og også nogle samarbejderfærdigheder. Hvad er så fokuspunkterne i spillet? Hvis vi bare kigger i første omgang til taktiske og tekniske, så selvfølgelig vores spillerne skal aflevere og modtage bold i højt tempo, specielt hvis det foregår mellem 2 mod 2. Og bagefter fysiske kondition og koordination. De skal løbe, det skal være aktivt, det skal føles som en vigtig del af spil. Sociale. Yes, vi tager omgangspunkt i vores sociale. Første, som vi har talt om, at vi differentierer. Men også, vi vil gerne, at de lærer at samarbejde og udvikle de færdigheder. Og aflevere bolden til hinanden. Det er også en del sociale perspektiver. Vi har også psykiske som en vigtig del af vores spil. Det vil sige, at spillerne skal være opmærksom på hinanden og være klar til at modtage bolden hele tiden. Det vil bare sige, at i vores hold vi har 15 mennesker, og i første del de skal spille 2 mod 2. Det kræver koncentration, evne. Det kræver, at de er opmærksom for hinanden. Og bagefter, som vi har også talt om, at vi vil gerne, at eleverne spiller i nogle store hold. Så skal vi kigge på vores video. Så lad os se, hvor man spiller. Yeah.
Okay.